Fingertips. Hvordan man skal reagere på en lortegave. Forslag nummer 1. Lyve. Nej, hvor er den da flot. Det var da lige, hvad jeg ønskede mig, mormor. En lyserød sweater. Nej, se en meget sød kattekilling på den. Forslag nummer 2. Kan den byttes? Ej, hvor er den flot. En størrelse. Ej, altså, jeg tror, den er lidt for stor. Eller også er den lidt for lille. Kan den byttes? Har du en bon? Forslag nummer 3. Glædestårer. Den rører mig dybt. Det er da godt at se, du er glad for. Bullshit. Forslag nummer 4. Har den i forvejen? Nej. Er du glad for den? Ja, Koranen, den er jeg da glad for. Men problemet er, at jeg har den i forvejen, så... Forslag nummer 5. Flygte. Forslag nummer 6. Uheld. Nej, sikke en fin vase. Ej, ups. Ej, det må du virkelig undskylde. Ej, nej, det var altså ikke så godt. Forslag nummer 7. Gør gengæld. Nej, sikke dog en fin skuffe, du har givet mig. Ej, hvor er den fin med sådan alle mulige mønstre på. Lige det ønsker mig. Bare vent til du ser, hvad jeg har givet dig. Ja, så vil du forstå, hvordan jeg har det lige nu. Forslag nummer 8. Ved du hvad, det er jeg så ked af, men altså jeg er glad for, at du har givet mig den. Det er slet ikke det, men det er måske ikke helt mig. Forslag nummer 9. Lige ud af posen. Hvad fanden er det for noget lort, du har givet mig? Det har jeg sgu da ikke ønsket mig. Har du set det på min ønskeseddel, hva? Nej. Hvorfor fanden giver du mig det så? Forslag nummer 10. Gå amok. Det er lige, hvad du har ønsket dig. Det var så 10 fingertips til, hvordan man kunne reagere, hvis man fik en lortegave.